Og jeg har Katja med i skov. Ja, hun har mig med i skov. Hun hedder så Helle. Og så kommer der vand ud tit derfra, så bækken den løber hele vejen ned og herover på. Ja. Nu kommer de igen, de blomster. Der var et noget. Se. Det hedder skovanemoner. Ja, skovanemoner. Det er skov. Ja. Og ja, så er der lige noget her. I kan lige få se det. Der er sådan en tramme, men det er ikke lige det. Sofia! Hey, Fie. Hvad er det? Og her er en hul. Okay, Sofie, prøv lige. Altså, hvad er med den der? Jeg skal hjem og have hende vasket. Hun har trillet sig en død fisk. Nå! Og Sofie, hun har trillet sig en død fisk. Ja! Du klapper hende ikke lige nu. Og ja, her har vi så en meget flot sten. Det kaldes en rødblåsten. Gør det det? Ja, det er en rødblåsten, fordi at den har de her smukke farver. Som I kan se, den glimter, så hedder det en rødblåsten. Ja. Så det hedder den sten. Så der er nogle sten, der hedder noget forskelligt. Så er der noget, der hedder bøgesten, skovsten, bladesten og en sten. Ja, bare normalt sten. Og som I kan se, har vi en rigtig flot natur herinde. Der er træer, der vælter overalt, og det er så smukt. Og der er sådan noget derovre. Og jeg bløder lige her, så det er mega fedt. Hey der. Hey. Så kan jeg bløde. Hey, der er et eller andet derovre. Ja, det er et bålhus. I kan lige prøve at se det. Vi går lige hen til bålhuset, så kan I lige prøve at se det. Og nu er vi sådan tæt på bålhuset. Hvis jeg lige kan filme ordentligt. Vi går lige hen, så kan I lige prøve at se det. Og der er sådan en mega stor sø her. Ja, fint. Og man kan faktisk blive trukket ned i søen. Ej, hvordan kan det? Fordi at der er sådan noget fisk i, eller ikke fisk, men sådan noget harve på den. Og så hvis du går ned, kan du blive trukket ned af vandet. Det er sådan et mega sejt bålsted. Vi kan lige prøve at se det. Det gør søen. Fordi... Ja. Er det kun, hvis man går i den? Ja, så kan du blive trukket ned, så kan du dø. Gør det det? Nej. Du kan også se, at det her vand, det er meget grønt. Det er derfor, at det er ligesom... I kan lige prøve at se lidt bedre. Jeg kan lige prøve at gå herop. Fisk her. Man skal i hvert fald passe på. Ja. Det er så vand. Vi skal over og se den natur. Der er kun 20% på. Ja. Og det var det ene bålhus. Så er der et bålhus her. Ja. Og der er et bålhus derovre. Hey, er det ikke det, der vi var i spejder? Jo. Ja, det er så også lidt bålhus derhen. Nej. Hunden går derind. Ja, hunden var lige ved at gå derind. Shit, mand. Sofie! Ja. Så ja, det er sådan en sø, man kan blive trukket ned i. Og vi siger bare sådan. I kan lige prøve at se det. Og ja, det var så alt for den her video. Så hej hej!